Men det er det. Det kan man jo ikke bruge flere tusind timer på det her. Bare være her uden at lave rigtig noget. Men det er altså bare lidt håbløst at lave sådan flere millioner. Okay, here we are. I hate getting up early in the morning for work. Jalo said. Men jeg fik jo lavet lidt penge, og nu har jeg været online. Jeg har masser, jeg skal se, jeg har kun nået til del 5 af min video. Jeg skal simpelthen se dem en efter en, om der er noget fra stripklub. Eller noget med noget bare bryster. What miracle did you want me to perform? Det kan godt være, jeg har lige været... På nogle af de videoer, jeg har været forbi stripklubben. Men der er bare ikke nogen, der har anmeldt det endnu. Det er ligesom det, jeg kigger efter. Men de ligger altså ikke offentligt, de ligger privat. Så der er ikke nogen, der kan anmelde dem nu. Fordi jeg kigger alt igennem. Yes. Sådan minutter. Godt starte storbord, det kan være, jeg tænker på, at jeg skal lige online et par gange i løbet af dagen her, 3-4 gange, lige starte op hurtigt, så lige sælge bil, så jeg kun gør det, mens jeg gør her. Det er noget helt sludret at lave her. Det er simpelthen mekanikeren, jeg skulle have fat i. You need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll bring it to you. Jeg ved ikke, om han kører. Gør han da ikke. Fucking Christ! Puta madre! Nå, hvordan kører han den vej? Jeg er blevet set. Det er en op på broen her. Yes, jeg havde ikke noget på mig.
Jeg ved ikke, om han... Jo, der har han faktisk taget 500. Der er 8 minutter. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. It's coming at you. Der er 8 minutter. Det kan ikke rigtig betale sig at køre rundt, fordi jeg skal lige have 2 minutter til at sige hej og farvel. 2-3 minutter, det er om 5 minutter. Jeg har bare været hernede klog. Yes, hvor er jeg? Hernede et eller andet sted her. Nej, jeg har ikke drukket noget alkohol i 2 år snart. 1. maj, 1. april. Det er ikke fordi jeg har stoppet med at drikke, det er fordi min økonomi har simpelthen været så elendig, hvor jeg har mange online lån, jeg har gået afdrag på. Så ikke for at gøre det hele meget værre, så har jeg simpelthen taget pause. Jeg tror også, jeg skal have en pause hele år 2019 her. Det vil i hvert fald være bedst for mig lige nu, tror jeg. Eller i hvert fald til sommer, til foråret, sommer. Her har jeg ikke været, for eksempel. Har jeg ikke. Jeg har aldrig nogensinde været her. Det er en lang vej, der går her. Jeg tror, det er bagom et eller andet, det finder jeg ud af. Så det vil blive stort, og de begynder at lave, så man kan komme ind i bygningerne. Så det er jo noget helt andet noget, hvis der er flere hundrede huse, man kan gå ind i. Det har de jo kun godt gøre i det der day set. Har de jo kun, kan man godt gå rundt. Så. Så jeg gør det hele byen. De kan da bare have nogle enkelte hus, man kan gå ind i en butik og sådan nogle ting. Så det vil være noget, blive noget helt andet noget. Yes, jeg har kørt forbi her rigtig mange gange. Til min garage. Men den garage, jeg har nede på bunden her, det kunne jeg altså godt bytte til et hus. Det gør jeg bare ikke, bruger jeg ikke mine penge på nu. Det
Det må vi se. Altså den græsse nede i bunden her, kan jeg godt bygge til et hus deroppe i bjergene med 10. Nej, jeg skal have sådan en weed farm eller kohi. Dem jeg spillede med i går, de sagde, at man tjener flere penge på kohi end weed. Yes, her har jeg været på en mission. Nå, kan man lige gå bagom her. Her har jeg aldrig været. Ikke sådan man kan huske dem, er der jo flere hundrede af sådan nogle steder her. Så hvis man skal lære den her by at kende, så skal man altså på god ben. Eller finde en bil, der kører langsomt rundt. Yes. Men 2 minutter tilbage på kortet. Jeg tror bare jeg vil stoppe her. Så har jeg været online 3 timer. Det var ikke lige sådan det jeg planlagde. Yes. Jeg vil stoppe med at have en masse programmer i baggrunden, så ikke lige alting jeg vil filme der. Exit game, quit, yes. Are you sure? Yes. Disconnecting. Og lukker Steam. Sådan der. Ja, det er så fredag den 17. nu. Og jeg skal lige også huske, at det er klokken 10:10. Og jeg uploader stadig her. Nu er der 8 dele mere, der vil tage 9-10 timer at uploade. Yes, jeg er på del 138, 40%. Men de bliver lagt ud som privat, så jeg skal sætte dem igennem før de kommer online. Yes, men jeg ved godt, det ikke er så spændende, men jeg er bare online for at hygge mig, så jeg er ikke online for at lave landet helt fantastisk. Jeg har ikke nogen penge i GTA, de penge jeg laver, det går jeg med de der biler i stedet, og det tager altså rigtig lang tid. Det er også derfor, jeg lige skal online 2-3-4 gange i løbet af en dag, og lige sælge en enkelt bil. Jeg lige gør det hver anden tredje time, mens jeg bare sidder og klår Netflix. Og lige bruge 5 minutter på det. Så har jeg også noget at lave, når jeg kommer ind og optager på video, så kan jeg også stjæle nogle biler. Der er super flot vejr. Det er blevet ligesom vinter ude for her. Men jeg har været afsted til Netto i går og handlet 143 frokostpizza, 167 med cola, som jeg ikke rigtig råd til. Så jeg skal gennem weekenden her. Uden rigtig, men jeg har frugt og en mulig mærkeligt. Og en forloren skildpadde her. Og en toffler, men det her er ikke en vlog video. Og yes, tak for at se med. Jeg har kun nået til del 5 og set og lagt ud offentligt. Det vil jeg fortsætte med nu her. Cut.